og velkommen til Autopuk i Bjergbro. Herovre der har vi en masse olier, helt herovre på sidste række. Så har vi en masse motorrens, og så har vi en masse rengøringsartikler. Herovre har vi en masse værktøj. Vi har også alt muligt til trailere. Og så hvis vi går lidt længere herhen, så har vi frit valg 20 kroner, frit valg 10 kroner og frit valg 49 kroner. Vi har også en kasse med alt muligt forskellige skrueværktøjer. Så har vi en masse pærer her til biler, samt alt muligt andet. Hvis vi går lidt længere herover, så har vi en masse lakker, som vi også kan bestille hjem til jer. Hvis du går herover, så har vi en masse sikringer til biler også. Hos Bjergbro Autopuk skal du altså huske at have refleksvesten på, når du går ud og finder reservedele til biler. Lige så snart du skal ud af denne der ud til pladsen, så skal du altså have sådan en fin refleksvest på. Vi sælger både dæk til vinter, og vi sælger reservedele til biler, hvor du altså selv kan komme. Vi skifter altså løbende ud i bilerne ude på pladsen. Ud af døren nede ved vores kontor. Så følger du op langs her for at få fat på en af drengene, som går herom i værkstedet og miljøbehandler bilerne, så I altså kan komme ud og plukke selv på vores plads. Har været om med drenge, så er det altså ikke tilladt at gå ind igennem her til vores kontor.